guys, part 2 af det her. Så nu går vi op her igen. For en eller anden grund, jeg ved ikke hvorfor, men det gør vi bare. Guys, vi er ved at gå op ad en trappe nu, når vi lige kommer herover. Kom med mig. Og så, vi går op ad den her kæmpe trappe. Vi kan ikke rigtig se så super godt, men ja. Vi er kommet lidt op, men vi er ikke helt oppe endnu. Så ja, guys, de tændte lige noget lys for os. Så ja, tak for dem, som gjorde det. Guys, vi er kommet hele vejen op til toppen. Nu går vi lige op til det her vores hytte. Det er kramsne. Wow, jeg hørte et knæ. Okay, stop. Kom. Okay. Kom, nu skal vi løbe ned. Nu skal vi gå ned igen for at løbe ned af bakken. Guys, jeg er lige ved at falde ned af den her bakke. Præcis så gigantisk. Den der. Jeg er lige ved at falde ned af den. Nu løber vi ned ad bakken. Læg dog! Wow! Jo! Albert, stop! Jeg ved ikke, om vi må være herover. Wow. Okay, nu går vi op igen. Guys, vi filmer lige, når vi går op. Det har jeg hårdt. Kom. Hey, Albert. Kom nu, jeg ved, det er hårdt. Vi skal op ad trapperne. Nå. Det har hårdt. Okay, vi er oppe nu. Lad os løbe nu. Den her gang løber jeg først. Albert, han er bag mig. Okay, så 3, 2, 1 og løb! Wow! Jeg var lige ved at falde. Jeg blev bange. Mand. Hvad sker der? Okay, men peace. Ha' det godt.